Jeg kommer ikke deroppe til Danmark fra Landby af. Først da jeg tog til Pattaya. Pattaya bliver kendt som seksuel by. Jeg tænker kun på, at jeg skal tage derhen, hvor jeg kan få arbejde og sende nogle flere penge hjem. Så lige snart jeg kan se nogen uden kæreste, som kommer til vores bar og ser alene. Jeg prøver at kaste mig ind og snakke med dem. Så fik jeg øje på min mand. Hvad fanden er det? Dumme dræbersnegle. De er ikke rigtig kloge. Der i 91, der tog jeg så til Thailand, fordi Larsen rejse på daværende tidspunkt. De solgte så en tur på 4995 kroner for 14 dage med hotel. Det hele, det dør de sgu af. Sådan, ja, det er jo guder. Helt ærligt, så tog jeg derover for at have en sjov ferie. Det, som de kalder ud på, nogle sexturist, eller hvad du mener. Men det gjorde jeg.